skal vi også have en sang her. En politisk sang faktisk. Vi skriver aldrig politiske sange. Det har vi gjort i dagens anledning. Det er i hvert fald politisk. Den hedder The Putin Podcast. Det er så en sang om Putin. Der er en, der ligger rundt omkring, og det må han ikke. Den hedder Age of Power. Og jeg har sendt den til ham på e-mail, og han synes ikke, vi er skidesmarte, når vi laver den. Men han kan bare sende nogle dybbomber eller et eller andet. Vi er klar, og artillery er klar, og det laver han. Han nakker med den. Jeg har lige fundet en fordel ved at stå hernede, ja. Nå, men det er jo meget godt at udlægge, hvad du får brændt i, selvom det ligger ude på Lars Tønskeds for en marco. Det er jo i baggården. Det er tilhørende i baggården til nogle af brøndbedrengene. Det er testen, John, sæt, sæt, sæt. Døde kraftedder mand alle sammen. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Er I ready? Er I klar derude? Ja! Gå ind med mikrofonen! Ja! Er I klar? Ja! I er så fedt! What do you think?
her! Og kæft, de er gode. Ja, de er gode meget godt. Forhåbentlig ikke sidste. Nej, for fanden. Det er sindssygt. Det er godt. Det kører. Spiller nummer, den gamle tung, det kræftede sig tung. Det er Thorsen Jensen! Det er noget med pappen! Det går galt op i hovedet! Det skal klik! Spilletrøj! Whatever! Thorsen Jensen! Det hedder i hvert fald goodbye. Okay. Minder du dig om noget, Jesper? Nej. Okay, hej, vi ses. Bye. Ja.
Alexander. Det var luksus at streame for jer. John! Dejligt, du blev her.